Det sortner hidover med skønsomme våger, som glatte hinanden bekrigende ud, hvad de tegnede før. De drager de små bitte dværge tilbage til deres bjerge, ind gennem morgenens dør. Jeg sidder på tærsklen, forstandig og klog. Men vi kan et syn i en eventyrbog sådan om natten os møde. Snehvide, Snehvide, du døde.
Hjertelig velkommen til live-koncerten. Det var Signe Asmussen og pianisten Erik Kaltoft, der spillede Venezia fra Dæmpede Melodier til tekst af Holger Drachmann og musik af Svend Nielsen. Og i aften, det er et lille portræt af komponisten Svend Nielsen. Og vi er faktisk så heldige at have med her i Ellevangkirken. Så Svend, hvis jeg må låne dig heroppe et kort øjeblik. Ja, goddag. Svend, det er jo sådan, at det her det er jo et projekt, vi har arbejdet med et stykke tid. Det er jo en CD med din musik, med Signe Asmussen og Erik Kaltoft, som vi har indspillet, ja, det er jo et års tid siden efterhånden, og det kommer i 2021. Og på den er der også nogle klaverstykker. Der er blandt andet en suite, der hedder Fall, og om lidt skal vi høre et stykke, der hedder November. Vil du ikke sige lidt om det? Jo, det er jo et ret voldsomt stykke. Ja. Altså, det består af tre satser. Altså oktober, november og december. Mm-hmm. Og oktober, det er altså et ret mildt stykke, broget stykke, positivt. November, der begynder blæsten at komme, gråvejret, ja. Så er det virkelig batter, ikke? Mm-hmm. Og så december, så er det fuldstændig isen til det hele. Spændende. Jamen, skal vi ikke kaste os ud i det? Jo. Værsgo til Erik Kaltoft. God fornøjelse. Thank you.
november. Det næste, vi skal høre, det er nogle flere sange. Det hedder Ritornelle med tekst af Emil Overstrup. Og jeg kunne så godt tænke mig, om Svend også har lyst til at sige lidt om dem, fordi Ritornelle, det er jo noget, der vender tilbage. Ja, kom her op. Sådan set. Ja, det er noget, der vender tilbage, men det er også små trestruppede linjer. Ja. Vers. Ikke? Og det er alt sammen sådan antydninger af kærlighed, ja, til unge damer. Sådan. Emil Overstrup, han var jo fra 1800-tallet, så, men han var læge, så man kunne godt interessere, eller han var måske nok interesseret i netop kvinderne. Så er lidt anderledes forhold til kvinder end det, vi har i dag, hører der lidt sige mellem linjerne? Nå ja, det tror jeg nu ikke. Spændende. Og vi kører lidt samme model, som vi startede med, nemlig først at høre teksterne og så høre musikken. Og værsgo til Signe Asmussen og Erik Kaltoft. De mørke lindetræers duft var dejlig. Hun bukkede sig tilbage for at ånde. Denne svage stilling, hvor belejlig. Ved kysset hæftet i din nakkekrube. Du gøs og kastede dig tilbage. Hurtigt, jeg plantede kyssets rose på din strube. Når munden næppe mere kysset føler, fordi forhisset dine læber brænder, sænk dem i barmens alpesne, det køler. Thank you.
kys indbyder armen hvid og kælen. En dejlig tumleplads den runde skulder. Men kys på barmen går ret ind i sjælen. Klodset læberne bevæges, når de vil tale, hvor de burde kysse. Det skønhedsglimt, den yndighed, jeg mættet at liste fra dig, er på disse blade som sommerfuglens vingestøv, fast hægtet. Men ak, hvor ofte hang sig, hvad jeg røvede, af dejlighed ved mine plumpe fingre. Glansløs og dødt som sommerfuglestøv. Den yndighed,
pectoraler og lidt til den indre varme. Så bliver vi lidt mere sober. 5 inventioner. Svend, hvis jeg må låne dig igen et øjeblik. Det kan være svært at løsrive sig. 5 inventioner. I min klaverbarndom, der var 5 inventioner. Det var sådan noget med bak og øvestykker og indfald. Du har skrevet 5 inventioner. Hvad går det ud på? Ja, det går ud på, det betyder bare opdagelser eller opfindelser. Eller sådan. Ja. Det er bare stykker. Og det er noget med, siger Erik, at det er 5 toner, der går igen i alle 5 stykker? Ja, det er det samme motiv, der hele tiden kommer frem. Spændende. Det er både som fuga og som almindelige, hvad skal man sige, pling-plang. Almindelig pling-plang. 5 inventioner, 5 toner. Erik Kaltoft, værsgo. Thank you.
5 toner, 5 indfald, 10 fingre. Tak til jer, Kalsoft. Nu vil det desværre komme til vejs ende. Det sidste, vi skal høre, det er en til af de dæmpede melodier. Det er epilog. Meget passende. Og jeg tror bare, vi springer ud i det, og så siger vi tak til jer, der så med. Tak til Svend, tak til Erik, og tak til Signe. Fortsat god aften. Se, jeg rækker dig en krans af de dugbesprængte blade, hamret ud af guldets flade, efterårets røde guld. Ormen har vel brudt et hul i metallets skøre hinde, men til gengæld vil du finde farvespillet dobbelt skønt. Dobbelt fint forgrenet oven. Mere kunstnerisk den hele slyngning i dens mindste dele, end den krans, som jeg i våren slyngede let af lysegrønt. Har jeg såret dig, måske? Vil om våren ej du mindes? Lad mig i dit øje se, om tilgivelse der findes. Nu er jeg en spillemand. Jeg har lukket prinsen ude. Jeg er blevet angst og bange for den høje herskerstand. Jeg har vandret på min fod, hvor de stejle dybder lude. Man er altid sikrest, hvor kun på to ben rejsen går. Hvor de andre sad til hest, har jeg gået, drømt og spillet, set dem smile, gået sindig, øvet mig og glemt al verden. Til en dag en verden lukkede porten op og bad, træd ind. Her er blomster fra mit hjerte. Her er frugter fra mit sind. Modne frugter, vær ej bange. Her er alt mit gods og land. Tag mod gaven, glem den skiver. Husk, jeg er en spillemand. Tag mod mine sange. Se, jeg rækker dig en krans af de dugbesprængte blade, hamret ud af guldets flade, efterårets røde guld. Ormen har vel bidt et hul i mig.
sig.